alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Klokken er lige nu 8:45 cirka, og det er onsdag den 22. november. Jeg har lige gjort mig en lille smule klar. Jeg er bare lige ved at rydde en lille smule op. Det er Maria, som I har set før. Hun kommer her klokken 9, og så skal vi ellers bare skrive lidt videre på vores hovedopgave. Senere i dag, der skal jeg være sammen med Katrine. Igen, jeg ved godt, at hun er med i mange vlogs, men det var så hyggeligt, synes jeg. Så jeg håber, I har lyst til at følge med. Lige nu går jeg bare lige og tænder lidt stearinlys, for at gøre det lidt hyggeligt. Good morning, sunshine! Jeg var jo bare dumme der. Nå, hej. Sæt din sko, hvor du kan. Ej, der er dejligt varmt herinde. Fuck, det er koldt udenfor. Jeg har også meget varmt på redigeringen. Hej, bloggen. Har du redigeret videre i går? Ja. Lidt. Er du færdig? Nej. Vil du have kaffe? Ja, tak. I morgen er det bare helt perfekt. Så er det noget, du ser det. Var det virkelig søde? Ja, helt vildt. Jeg føler bare med alle billederne, så er det lidt hit eller miss. Altså nogle gange er de virkelig dårlige og sådan helt mørke. Ja. Værsgo. Det er den der Starbucks-kaffe, det er altså lidt sjovt. Kaffe. Så er vi ved at 65 mennesker, der har givet dig svar på det her. Vi har udarbejdet et spørgeskema, som vi lige har sendt ud i går. Og så har vi faktisk allerede fået 65 svar. Og det er ikke engang vores egen målgruppe, det er til de lidt ældre. Så vi er ret glade for, at folk har givet at svare. Ja. I'm confused. Og hvad? Jeg skal have lidt stikket her, vi er. Struggle. Det bliver lige sådan noget her gåsehår. Gåsehår? Ja. Det bliver nu. Hvor langt er vi med vores hovedopgave? Ikke særlig langt. Men det går fremad. Ja. Det er godt, man har brug her. Ja. Lækker. Ja, et grafisk og struktureret overblik. Det er da perfekt. Ja. Vil du have noget frokost, det der jeg lavede det her med i går? Gud, ja. Det vil jeg sige. Skal jeg lave det til os? Gerne. Og se min video, inden den kommer ud, imens vi spiser noget frokost. 8. november, vi er lige nu. Har du bare gerne noget med mig? Krasser barne. Okay, mor, du ser hans ansigt. Jo, kom op lige med. Der skal min computer med. Det var et lille dilemma. Jeg glemmer mig også. Nå, det er det, Marie. Nu er Maria lige smuttet, og nu tror jeg bare, at jeg vil lave mig en kop kaffe og sætte mig her i sofaen og redigere min vlog færdig, så den kan komme ud i dag eller i morgen måske. Og så vil jeg ellers bare gøre mig lidt klar, indtil Katrine kommer og henter mig. Jeg tror, jeg vil købe et lille juletræ i dag. Jeg sagde i en af de andre vlogs, at jeg vil købe et ægte lille juletræ til stuen, men jeg tror faktisk bare, det bliver sådan et fake juletræ, så jeg altid hvert år vil kunne bruge det. Og så vil jeg købe noget pynt til det også. Det er blandt andet det, mig og Katrine skal. Det er ret hyggeligt, synes jeg. Lækkert. Så tror jeg, jeg vil sætte mig her. Der mangler bare lige lidt fine justeringer til min vlog, og så er jeg endelig klar til at uploade den. Og det glæder jeg mig så meget til, fordi jeg har haft så meget bøvl med den her video. Eller min computer er det jo faktisk. Jeg tror, jeg har redigeret den om 3 gange, så nu vil jeg bare gerne have den afsted. Altså, jeg kan ikke klare at kigge mere på den video. Så det vil jeg lige gøre nu. Jeg har lige en time, tror jeg, inden Katrine henter mig. Det skal jeg på. Nu har jeg lige gjort mig klar og fået jakke på, og så vil jeg bare til at smutte, fordi Katrine hun er her om et øjeblik. Skal jeg lige pakke en taske. Off we go. Støvler. Så kommer I med. Der var åbenbart spærret, så hun kunne ikke køre hen til mig. Så nu må jeg lige ud på en lille gåtur for at finde hende. Hej min elskede. Hej. Igen. Ja. Du er med i hver video. El-politibil. Prøv lige at kigge der, den er så fed. Se hvor flot den er. Så smuk. Ja. Hvordan går det? Det går godt. Det er jo lige, hvor lang tid siden er det, vi har set den anden. Så der skal vi måske været helt derom. Ja, fordi jeg ville skære alt det der trafik af, så kører du udenom. Wow, der er mange. Hvad sker der her? Hvorfor stiger han bare ud af sin bil der? Ej. Kan du blive sur nu? Ja. Nå, nej, han hjælper lastbilen med at bakke. Nå, det var godt. Det var en sød mand. Ja. Nå, er det seriøst 10 dage siden, vi har set den anden? Ja, jeg tror. Har vi så snakket i telefon?
Nej, jeg vil ringe til dig, men du kan ikke snakke med mig. Hvornår vil du ringe? Det var i går, og sagde, du kunne bare ringe. Nå, men det var, fordi jeg lavede aftensmad. Nå. Så jeg ville ikke høre om det der klamme. Nå, nej. Men jeg har fået historien at vide. Er det sådan en vandrehistorie? Altså, det der, hvor der er, hun bliver ringet op af PET. Hvor er du på vej her nu? Jeg ligger både Biltema og Harald Nyborg og Jysk og... Hvorhen? Nede i Glostrup. Der var bare sidst? Ja. Så det er bare der, vi var i hen nu, og jeg skal have mig et juletræ. Nu er vi kommet frem til Harald Nyborg. Ja, og det er rigtig varmt. Det er så koldt udenfor. Planen herinde, det er at finde et juletræ. Ja. Luftballon. Meget nødt. Ikke lige en, jeg skal have ind i stuen. Men hvorfor koster den 600? Det er også et luksusjuletræ. Men her er nogle. Det er juletræ på fod. Nå, 88, det der kun. Nå, kan man få lov at se det? Okay, det er billigt. Det synes jeg er ret billigt. Ja, det er det der også. What? Den er jo højere end mig. Den der? Ja. Jeg skal, og den der er 150. Hvis det er 150 cm, ikke? Så er det jo cirka hertil. Ja. Det synes jeg er for stort. Ja. Jeg vil gerne have et forholdsvis lille et. Og det er fint. Og det her er 90. Og det koster kun 90. 90, var det ikke 120? Er det for lille? Ja, måske 120 godt. Juletræ med fod 120 cm. Er det ikke en meget god højde? Jo, det. Det tror jeg også. Vi skal også kende pynt. Der må være sådan en agtig kasse eller sådan noget med blandet. Ja, lad os lige kigge lidt videre. Ja. Ej, det minder. På den der bakke om dig. Ja. Det kunne jeg godt finde på igen. Ja. Nu er vi gået ind i Biltema. Jeg har fundet ham her, og synes, der er virkelig, virkelig sød. Mm. Så vi skulle sammen igen og spise hotdogs igen. Det er lækkert. Mm. Men bare roligt, det er altså ikke noget, vi gør hver dag. Vi kan bare godt lide franske hotdogs. Du har aldrig fejl med sådan her. Mm. Ja, så lækkert. Nu kører vi på McDonald's drive-in. Og nu skal vi have... lige køre lidt frem, ikke? Så vi lige kan komme forbi her. Så skal vi have en varm kakao hver. Og vi sidder også her og spiser. Salte fisk. Vi er rigtig guffe humør. Ja. Ad en vending. Ja. Ej, men det kunne også være lækkert med noget flødeskum. Ja. Det er en lille smule. Vi ser lige. Vi har lige aftalt, at vi ikke skal have flødeskum i. Men det har vi gerne alligevel. Hvad sker der her? Vi skulle ikke sidde. Hvad kan jeg med i dag? Hej. Hvad kan jeg med i dag? Jeg skal bære om to varme kakao med flødeskum. Er det mellem stor og lille? Med. Ja. Ja, bare to mellem. To mellem, ja. Yes, hej, nummer 60 i næste. Ja. Nummer 60. Ja. Ja, jeg har nummer 60 i næste. Ja, så jeg kan godt bare køre nu. I kører bare, ja. Hvorfor de har aldrig spurgt, om det skal være en lille eller mellem eller stor. Vi plejer bare at få den til 33 hver. Ja. Nummer 60, yes. Hvad er min yndlingsfarve? Armegrøn. Hvad er min yndlingsfarve? Du har altid godt kunne lide sådan nogle pastelfarver. Ja. Noget lille. Nej. Ikke mere. Ja. Men det kunne godt en gang, fordi værelse var helt lille. Og min konfirmation var også helt lille. Nå, jeg prøvede en ny cremeserie fra Biotherm, så det der kan gå væk. Ja. Jeg lider meget af hovedet. Nej. Men du har rigtig mange aftryk. Ja. Kan du godt prøve at tage nogle, når vi kommer hjem, så? Jo. Så når vi kommer hjem, så pynter vi juletræet, så fjerner hun de skide ord. Tak. I lige måde. Og det der store. Hold da op. Det der mere. Ej, vi har fået kæmpe. Og vi har betalt lige så lidt, som vi plejer. Ja. Nu er vi i Føtex, og jeg tror, jeg vil købe den her papirs ting, der kan hænge. Og så skal jeg lige se, om der også er nogle andre små sådan dimser, jeg kan hænge på det lille juletræ. Jeg overvejer lidt enten at hænge denne her op i vinduet, eller det her søde hjerte. Det her over, det er meget sødere. Hvad for noget hjerte? Ja. Og den er svær. Jeg tager en tax. Nu er vi lige kommet hjem, og vi tænker, at vi vil prøve at samle det her juletræ. Jeg har faktisk aldrig haft sådan et her fake juletræ. Nej. Heller ikke hos mine forældre. Nej, jeg glæder mig til at se det der. Ja. Jeg har faktisk set familien på bryggen, det længe, så hun prøvede at... Sådan her? Ja. Når man så bare sådan hive den ud, eller? Ja. Ja, det piller sgu meget alligevel. Ej, ja. Og det stikker sgu da lidt alligevel. Jeg kan mærke det her, det er godt, den her, jeg har gang i. Hvad bliver jeg seriøst for det? 88? 88 er altså ikke meget. Det er fandme billigt. Der er mange grene, du skal hive på her. Nå. Ej, okay. Det er sådan noget, jeg ikke overgår. Okay, så langt, så godt. Det er allerede blevet ret godt, så nu vil jeg lige prøve at sætte nogle små julekugler på og lidt lys. Og se, hvor godt det kan blive. Det fældede lige lidt. Nå, så godt til sidst, eller? Ja, så godt til sidst. Ja, det er hyggeligt. Ja, yeah. Vi skal bare lige... Bare okay os lidt. Vi kan også sætte den tredje lyskæde. Ja. Hvis den bliver... Ja, nu er det bedre. Du kan bare godt lige bruges lidt her. Sødt!
Hvis det står den her vej ud, så er det fint med lys. Ja, men du kan bare sætte op ad væggen. Ja. Så er det kuglernes tid. Mm. Voilà, se lige en gang, hvor hyggeligt det ser ud. Nej, hvor er det fint. Katrine is doing her magic over here. Hun er sygt god til indretning, så nu hjælper hun mig lige med at få styr på alt det her julepynt, og hvordan det kan stå pænt. Se, det er hyggeligt. Ja, det er det virkelig. Nu er det tid til, at vi lige vil lave os lidt julete. Julete, julete. Ej, pisse, jeg håber, han har noget tømt op om. Vi drikker den her yogi-te. Jeg synes, den fra et andet mærke er bedre. Men man må gøre godt med det, man har. Jeg kan godt vise, at jeg købte den her juledu. Den er ret sød, synes jeg. Skal vi gøre det gult? Ja. Ja, lidt bedre. Vi har lige renset Katrines fod. Taget hudrum ud. Ja, og nu skal vi rense den. Så starter vi at gøre det den ting. Jamen, vi skal lige have det der. Nå, vil du have det først? Nå, er mens... det en god olie? Ja. Hvor er den fra? La Roche-Posay. Mhm. Jeg tænkte egentlig bare at afslutte den her vlog her, mens Katrine lige renser sin hud. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det er jeg utrolig taknemmelig for. Og så håber jeg ellers bare, at vi ses igen i min næste video. Hej. Hej.